Sikken duft. Pragtfuld, hva'? Jeg kan ikke lukke noget. Nej, selvfølgelig kan du ikke det. Jeg har en stor madglæde. Jeg kan overhovedet ikke lave mad. Jo. Nej, jeg kan ikke. Nej. Men jeg holder meget af at spise den. Og jeg var jo så heldig, så jeg i mange, mange år var gift med en, der elskede at lave den mest vidunderlige mad. Så jeg har spist mange, mange vidunderlige måltider. Jeg er heller ikke kristen. Elsker mad. og jeg... Nej, du... Jeg har overhovedet ikke noget forhold til mad. Jeg spiser ligesom... Jeg spiser det, der bliver serveret, ja, faktisk. Og jeg er dårlig til at lave mad. Altså, mad interesserer mig faktisk ikke. Men jeg elsker da selvfølgelig god mad. Det gør vi da alle sammen. Og det er svært at sige, hvad jeg bedst kan lide. Men altså... Det kan være simple ting, og det kan være vanvittige, raffinerede ting. Det er også ligesom, hvad for et humør man er i, og hvor man går hen. Går man på den fine restaurant, eller går man ned til den lokale om hjørnet og får den hjemmelavede spaghetti? Altså, der er jo vidt forskellige forventninger til det sted, hvor man går hen. Men altså, jeg tror, jeg kan lide det hele. Ecco, oggi abbiamo fatto delle orecchiette con le ciabatte. Cheese with marmalade. Sì, mi sembra del tipico formaggio nostro. Delle melanzane grigliate, delle ciabatte grigliate, del formaggio. No, most of these are local dishes and you will know how to cook by the end of the week. Det tror jeg, du er, Kirsten. Du lader som om, du ikke er. Altså, du har jo haft en fantastisk lærermester. Ja. Men jeg kan godt lide at lave mad, når jeg har tid til det. Altså, nogle gange synes jeg, det er sjovt, men jeg kan lige så vel synes, at det at skulle finde på hver dag, jeg synes, det er rædselsfuldt. Altså, så lige så gerne bare tage en ostemad. Nej, det vil jeg ikke sige. Ej. Nej, altså, det tror jeg egentlig må ikke. Men det var jo fantastisk at opleve Apuliens specialiteter og utrolig overflod af dejlig frodighed af skønne råvarer og olivenolier og ja, alt det gode, som kommer derfra. Det havde vi jo hver dag i en måned, den glæde af at være omgivet af. Sig mig, skal I to slet ikke have noget at spise? Nej, vi har faste dag. Nå, det er da uheldigt på en kokkekursus. Ved du hvad, det er lige præcis sådan en indstilling der gør, at folk tager på i ferien. Ja, jeg har i hvert fald tænkt mig at udfordre badevægten alt det, jeg kan. Så under optagelserne havde vi ikke sådan, vi skulle sidde og spise... Nej, det havde vi ikke. Men jeg kan da sige så meget, at den fond, jeg laver på den film, den var meget, meget lækker helt fra starten. Men altså, jo flere tekster blev lavet, og jeg puttede det samme i en vilkårlig rækkefølge, jeg siger, det kom til at smage temmelig rædselsfuldt til sidst. Ja. For andre film, ikke på den her faktisk heller, ikke, men ja, jeg kan huske en film, hvor vi lavede en stor midsommerfest. Det var Amorosa, vi lavede en sådan kæmpe festlig måltid, som var dækket, som stod i flere dage med fisk. Og det var så frygteligt, det var virkelig forfærdeligt. Men det var jo bare det, at det så lækkert ud og fint ud i billedet. Og så gjorde det ikke noget, at det bare... At vi kunne faktisk ikke spise det til sidst, men vi kunne bare lade som om det. Men det kender vi jo, det er ligesom en del af det hele. Jeg siger jo ikke, du skal gifte dig med. Bare flørte lidt. Jeg flørtede 44 år. Så er det da også på tide. Og det vil heller ikke være jordens dårligste idé, hvis du fik noget pik. Noget italiensk, passioneret pik. Hahaha.